Holy shit, jeg har aldrig set nogen være heroppe på det stadion. Hvis jeg får den her igen, ikke? De bliver der! De bliver der! Kom nu! Kom nu op på den! Holy shit, det flyver jeg ned med penge! Hvis jeg får dem igen... Nej, de forsvandt. Men det er det stadig vanvittigt. Det... Hvad? Åh, er de 1000 der? Der var der en 1000! Holy shit! Holy shit! Holy shit! Holy shit! Ej! Holy mother of shit! Holy shit! Holy shit! Holy shit! Holy shit! Holy shit! Holy! 2560. Oh my god, det var Max win. Jeg fik Max win igen. Holy shit! Holy shit! Oh my fucking god. After the sugar rush comes the sugar crash. Times.
Ha ha!
Just happened. What do we have here? Shut the front door.